Begynder netop som utro godt at være bilagt i ruiner af den onde lord Klugladder, den tossede gris. Tryk styrken fra min mægtige Klugbart. Klugbart. Jeg må gemme mig. Ingen vil gøre en hundevalg noget. Jeg er i sikkerhed. Du er ikke sikker bare, fordi du gemmer dig bag en hundevalg. Hundevalgen kan ikke redde dig. Hornfang, det kan du bande på. Nu er det tid til at fodre svinet. Få den abe væk. Jeg er ikke en abe. Tvillingen har besudlet min dyrebare maskines tandhjul. Min klubbot udstyret med katapultsæde og faldskærm. Det er jeg sandelig glad for, at der ikke var nogen, der så. Jeg havde den æbe. Jeg er ikke en æbe! Min stakkels krisetryne. Det er slemt nok, at du lå Klugladder lægge hele kongeriget øde, men du gemte dig bag en hundevalg. Det er yndelig selv for dig, Dave. Jeg ved det godt. Jeg udsatte en stakkels lille fyr på fare i et kujonagtigt forsøg på at redde mig selv. Jeg er i sandhed en kujon. Hallo, det er nok derfor, alle kalder dig Dave den kujonagtige kujon. Ja, men ikke længere. Fra nu af skal jeg gå under navnet Dave den modige. Der sidder en æderkop på din hals. Stop! Få den væk! Få den væk! Dave søger råd hos den viseste mand i Utrogodt. En af de viseste. Okay, en af de mindste der. Du vil være modig, hva'? Lad os kigge i den store tryllebog. Der står, magisk mod kan opnås ved at hoppe ud fra tapperhedens bjerg. Ikke mig. Ved at bade i tapperhedens syre. Næste. Ved at bære tapperhedens røde sweater. Den er vel ikke bordeaux-rød, vel? Dave! Okay, jeg gør det. Hvor er den sweater? For sweaterens placering, se side 212. Vær så god. Sådan. Når jeg ifører mig sweateren, begynder jeg et nyt kapitel i mit liv. Den gamle Dave vil ophøre med at eksistere, men Frans Aske... Tag det du bare på, din dum Rian! Det var mærkeligt. Jeg kan ikke mærke nogen. Frygt! Jeg ved slet ikke, hvad det er. For jeg griner af alt, hvad der er farligt. Dave, det var godt! Det var godt! Kan vi så? Kan vi? Men du... Ja! Er du færdig nu? Ja, det tror jeg. Skal vi gå ud og lave noget farligt og helteagtigt? Ja, det skal vi! Juhu! Dave, den modige! Dave og Fang begiver sig ud for at gøre alle de frygteligt farlige ting, Fang altid har ønsket at gøre, og Dave altid at være bange for. Så som at bekæmpe drager! At ødelægge slottet! Stop det, så jeg har lige malet det! Og det farligste er dem alle, at kritisere en kvindes tøjvalg. Frue, den laser ikke særlig flatterende. Og sandelig, Daves familie er ganske tilfreds med hans nyfundne mod. Jeg er så lykkelig, Dave! Du er lige den hensynsløse, destruktive bundeknold, jeg altid har drømt om! Og jeg er bare helt vild med det drageskalsbælte, du gav mig! Og jeg er helt vild med min nye drageskalshylster! Glem ikke min dragehornshat! Hvad nytte har jeg af, at I er fornøjet? Jeg vil have mere fare! Mere fare! Ja,
Det lader til, at Dave er blevet afhængig af far. Og han er ved at ændre sig fra at være utrolig modig til utrolig dum. Åh, sikke nydelig svætter du. Du skal få betalt. Hvad? Tak. Jeg var vist begyndt at lugte lidt. Min sutteluteklud. Jeg skal nok få min æblekat. Min fløjlsjakke. Min hævn. Jeg skal nok få min hævn. Tak for liftet, venner. I må undskylde, jeg sidder op i jeres intergalaktiske tallerken. Hvor var de dog flinke. Jeg tror, jeg sender dem en frugtkurv, eller... underbukser. Nej, hvor fine. Hvorfor skulle jeg have dem? Uden underbukser kan jeg give dig en Olfert. Det der er bare uforskammet. Pokker, tag dig, barbaren Dave. Du skal lide i grufuld smerte i al evighed, eller noget lignende. Men snart får Dave resultatet af sin tåbelige forbryderjagt at føle. Nu, barbaren Dave. Undskyld mig. Du... den onde Lord Klugklatter, den tossede gris. Og de er den onde troldmand Mads Quando. De, min gode mand, har utvivlsomt den bedste hysteriske latter i branchen. Hvad med min? Jamen, er det ikke Quasmier? Der kan man bare se. Hvordan går det? Jo, det går nogenlunde. Ved I, hvad vi burde gøre? Minigolf! Minigolf! Vi burde slå os sammen og banke barbaren Dave og hele hans elendige kongerige, til det var gult og blåt. En for alle og alle for... Hævn! Dejlig hysterisk latter. Den bedste i branchen. Og således begiver vores heltes tre mest skurkagtige fjender sig ud for at udslette Utrogoth. Klugklatter bruger den mystiske svineårne grisamulet. Mads Quando bruger sin magiske tryllestav. Og Quasmier bruger sine frygtelige flammende hakker. Kan jeg hjælpe dig med noget, kære? Jeg leder efter... Jamen, det har vi. Den tode er helt svampet. Lop, min hjerne er ligesom derinde. Dave, hvad har du dog gjort? Jeg har sørget for, at Klugklatter, Mads Quando og Quasmier alle angriber Utrogoth på én gang. Se, det er farligt. Ja, det må man sige. Vi er færdige. Der er ikke behov, min mand, vi skurke. Dave kan. Han klarer alt sværderne. Som regel. Ingen kan stå imod min styrke. Yeah! Den normale Dave klarer altid ærterne, fordi han gør et eller andet klogt. Den her nye, modige Dave vil bare kæmpe videre, indtil han bliver mast flad som en pandekage. Nej, så dum er han ikke. Godt så. Nu er jeg vred. Vi må hellere få ham gjort normalt igen. Vi bliver nødt til at ødelægge tapperhedens røde svætter. Venner, bare overlad den sag til en, der har forstand på striktræer. Kan de få fat i en stump garn, og svitteren begynder at trævle op? Han giver simpelthen ikke op. Hvor er det altså sjovt, det her. Det er ikke også have svampe hoved. Du er en ren tankelæser, Quasi. Babarsk! Okay, vi bliver nødt til at arbejde sammen. Lad os stille os. Hurtigt, find på noget, så vi kan overvinde de onde skurke. Er du skør? Sammen med de tre skurke, de allermægtigste i hele verden. Det eneste, der vil kunne slå dem nu, vil være dem selv. Du har lige fundet på noget klogt, ikke også? Vi kan overvinde de skurke med den mægtige papmaché-kunst. Jeg har brug for papir, lim, vand og maling. Nu! Dave benytter sine uovertrufne papmaché-evner til hurtigt at kræge og... Fine masker! Nu skal jeg høre, hvad vi gør. Mads Quando, kan du finde Dave? Hold din bøtte, din nuttede lille skinke! Nuttet? Det skal du få betalt! Wow! Lækkert hentehår, du har der!
Hvorfor må du at gøre nær af min frisyr? Du lugter. Godt eller dårligt? Dårligt. Jeg skal udslette dig. Miau, miau. Undskyld, men hjælper det der med at overvinde skurkene? Nej, jeg kan bare godt lide katte. Miau. Dig! Jamen, det gik jo meget godt. Dave, undskyld, jeg siger det, men jeg tror, vi er bedre stillet, hvis du er en skvattet tøsedreng. Det er godt at have dig tilbage. Tak, Fang. Du har en edderkop på halsen. Nej, vent. Det er bare en nullermand. Nullermand! Sig til Cosby, at jeg flytter hjem til min mor. Fortællingen begynder netop som Dave står over for en af de mest grusomme kræfter på jorden. Du tror mig ikke, når jeg siger det, men Gold er fuldt ligesom hende. Usikre teenager. Han er sikkert helt vildt ondt af hende, ikke? Fordi hun ligesom er sådan totalt ligesom. Men usikre teenager er ikke det eneste, Dave har kæmpet med. Nej, han skal tage sig af hele sin familie. Dave! Jeg har det lille uheld! Jeg har slået mig. Få det til at gå væk. Tak. Nå, jeg smutter. Vi ses. Au. Vent! Hvad med mine behov? Hey, du skulle være glad for, at du slap af med dem. Men de lovede, at de ville se dukketeater sammen med mig. Jeg har lejet ham i dukkebutikken, og han skal være tilbage inden midnat. Jeg synes, jeg giver og giver og giver hele tiden, men får mig så meget som et lille tak. Nej, de vil bare have mere og mere og mere. Alle vil have noget af mig. Og det eneste, jeg vil have, er en smule påskyndelse. Er det for meget og for lange? Er det? Yep. Lula, Lula, Lula. Hvad skal jeg gøre? Du kunne jo gå slukket rundt til lyden af en dårlig popsang. God idé. Altid puste, når de slår sig. Al din opmærksomhed, de tager. Altid piver, de og tuder. Altid vil de have en sluder. Musikvideo er ved at slutte, går David uheld ind i et kæmpe by. En forstald til Utrogot, kun befolket af kæmper! Babosk! For at se, hvor er han selv? Hvor er han altså østlig? Hænder og smerte, hovedklap, så behageligt, så afslappende. Jeg er så søvnig. Dave, Babar bliver ikke søvnige! Far, må jeg beholde ham? Jeg ved ikke rigtigt, Phoebe. Men jeg lover ikke at slippe ham løs i møblerne, far. Ja, men så okay. Men hvis han sætter så meget som en pote på den sofa, så er det UD ud. Yeah! Og således er den mægtige barbar Dave nu reduceret til et sølle kæledyr. Og se, Phoebe mader. Og hun går tur med ham. Og I klæder ham tåbelige svitre. Du skal hedde her Nuttepute, Kupjuskenuske. Hvor er de her ydmygende. Dave, tror du ikke, det er på tide, at du giver kæmpe møg unge klar besked, hvis du kan klare det? Jo, det er. Jeg elsker dig, Phoebe. Yeah! Jeg får det dårligt. Nok så under tvinger hun dig, men nu der endelig en, der kan lide dig. Før var din verden kold og tom. Men nu er du ikke mere alene og ensom. Ja. Yeah.
Samtidig, langt væk fra den rædsomme musik, begynder Daves familie at ane, at der er noget galt. Så siger hun så... Jeg har slået mig! Og så siger hun ligesom... Der mangler noget. Jeg må hellere undersøge det nærmere i mit magiske inspect audition. Og så siger hun, nej, det er det ikke. Og så siger jo, det er altså løgn. Og så siger hun, nej, det er det ikke. Og så siger jo, det er løgn. Og så siger hun, nej, det er det ligesom ikke. Og så må jeg sige igen, jo, det er det altså. Ja, nu går jeg min vej, for du lyder ligesom ikke mere. Og så siger hun, nej, jeg går ikke vej. Du stod lige så meget vand med nogen. Dame, væk! Nej, han er lige her. Han forsvandt ud i den blå luft. Nu jeg tænker efter, så har jeg ikke set Dave i en uges tid eller to. Kan vide, hvad han laver. Åh, mystiske fortryllede krystalkugle. Hvad laver Dave? Han er blevet taget til fange nogle kæmper, og de holder ham i snor. Jamen, det havde jeg da aldrig gættet. Kæmper? Det vil sige, at han er en kæmpeby. Afsted til kæmpeby. Og sandelig, hvor heldig leder tapper efter Dave. Der er han! Stop, kæstlige kæmpe, og slip din undertrykte fange. Ham, den skægget snakker sjovt, synes du ikke, at pjuskenuske? Jo, det gør han, Phoebe. Dave! Vi prøver at redde dig fra den frygtelige kæmpe! Den her frygtelige kæmpe passer på mig og sætter pris på mig. Modsat disse andre, uden at nævne navne. Han snakker om jer! Okay. Jeg forstår. Så hvis I vil have mig undskyldt, vil jeg gå igen med min elskede ejer. Farvel over. Kan det mon passe? Har vi virkelig behandlet Dave så dårligt? Og en ting til? Jeg er da ligeglad. Kæmperne har tydeligvis jævnevasket Dave, men der er en måde at få ham tilbage på. Vi bygger et mekanisk jordsvin, som maser alle, der modsiger os. Okay, der er to måder, og den ene af dem er ikke umulig. Og det er at udfordre kæmperne til en kappestrid. Vores kæledyr mod jeres. Vinderen beholder begge. Jeg ved ikke rigtigt. Okay, nu skal du høre. Hvis I vinder, får I os alle sammen. Det vil sige mig, mine to nieser og dragen. Men vent, der er mere endnu. I får også en attraktiv håndtaske, der er lavet af ægte et eller andet. Og hvis I bestiller nu, så får I også den her grankogle, der ligner en fisk. Halløjsa, det er en aftale, du. Det vil aldrig gå. Bare vi kan ikke slå Dave. Han ser det på størrelse med en knappenål. Du har ret. Vi må finde en, der kan udfylde hans plads. Men hvem? Hvem i verden skulle det være? Hvem? Hvem, siger jeg? Hvem? Du har slet ingen anelse om, hvem det kunne være, har du? En skønne dag skal du få det her betalt. På min venstre side står Dave med sine 150 kilo og sin lyserøde mave. Og på min højre side står Fang, en abe på 12 kilo. Jeg er ikke en abe! Gæledyr på jeres pladser. Denne kappestrid består som regel af en række discipliner i hurtighed. Du får ikke et ben til jorden! Men eftersom det er den anden tirsdag i måneden, så skal I dyste i forskellige kunstarter. Ja, Dave slår med lidt hed Fang i alle de kunstneriske discipliner. Pottemageri. Stepdans. Og naturligvis, grimasser! Hvor unfair! Han bruger sin allergi! Mine damer og herrer, vi har en vinder! Super! Nu er vi fanget! Jeg har slet ingen hårshampoo eller hårbalsam, og det eneste mad, den er helt vildt klam hunad! Ingen mennesker nogensinde vil kunne få ned! Ingen mennesker. Ha, det kan måske lære dem at sætte pris på mig. Dave, de gik igennem ild og vand bare for at få dig tilbage. Hvad mener du? De opgav deres frihed for dig. Så det du siger er... Undskyld, jeg er stadig helt med. Det er jo soleklart, at de sætter pris på dig. De tåbelige kålhoved. Jamen, du har jo ret. Jeg har været egoistisk og nydt det soveløse liv som kæledyr. Alt imens mit fravær har forvoldt min familie frygtelig smerte. Jeg må gøre det godt igen. Hvis jeg nu bare kunne befri den på en eller anden måde. Hvis han sætter så meget som en pote på den sofa, så er det ud. Okay, den er fæstet ind. Undskyld. Jeg har det. Dave, hvad laver? Når ham kæmpen får øje på os i sofaen, så smider han os ud, og så er vi befriet. Hvem over til smusse min sofa? Det er os, kæledyrene. Så må du nok smide os ud, hva'? Nej. Men du sagde, at hvis jeg satte en put på sofaen, så var det UD ud. Ud som i udryddet. Phoebe, hjælp os.
os. Du elsker da at have pjusket nuske, ikke os? Nej, jeg har fået mig et nyt kæledyr. Sig goddag til at grise, basse, ku, glukkesøl. Jeg er ikke noget kæledyr, dit forvoksede pattebarn. Hovedklap. Så behageligt. Ja. Når jeg siger til, så drej til højre. Siger hvad? Drej ikke. Drej. Pokker, tag dig dit sofa til smussende møgdyr. Udmærket, Dave. Tak. Nu er vi redde. Fryg dig, jeg er medlem af modstandsbevægelsen, og jeg er her for at hjælpe jer. Vi har sørget for, at I bliver bragt i sikkerhed. I vil blive ført med luftballon til havnen i Jean-Troubert, hvor en boliviansk cirkusakrobat ved navn Lotta vil føre jer til et sikkert tilflugtssted i udkanten af Untensa, forklædt som selvrensende ovne. Jeg kan også ringe efter en taxa. Ja, kom så! Taxa! En kort taxatur senere. Vi lover aldrig mere til dit hårde arbejde for givet igen. Fordi selvom vi ikke altid viser det, så sætter vi virkelig pris på dig. Det er også derfor, vi har denne her til dig. Og venner, jeg er helt rørt. En liste over, hvad I gerne vil have til aftensmad. Ja, og der er håndtag, der skal strammes. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad med? Der er snart mad. Okay, dokie. Jeg går i gang med det samme. Men først tror jeg hellere, jeg må forkæle mig selv en lille smule. Med dukketeater. Ha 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 ha